skat! Hej, hej. Er du ikke rar lige at fjerne dine ting fra gulvet, skat? Så fjern da dit lort! Hallo? Er du ikke rar lige at rydde op ude i gangen? Jo, hvis det er så fucking vigtigt for dig. Undskyld, hvad? Jo, ja, det kan jeg sagtens. Nå. Ja, okay. Der er mad om 5 minutter. Super. Hvad? Ej, helt ærligt, Jan. Vi sidder lige og spiser næsen op af telefonen. Skat? Ja. Hvem er det, der skriver, skat? Det er spændende mennesker til en forveksling. Undskyld, hvad? Det var Henrik, der skrev. Han spurgte, om det var okay at komme over og hjælpe mig med nogle hylder nu her. Fint så! Hvad? Jeg siger, det er vel okay? Nå, okay, skønt. Vi ses!